Hej alle sammen. Vi viser jer, hvad vi fik fra Nygades Grill og ud af vejen. Grill og sushi, Nygade 5, far skærn. Yay! Yippie! Lad os åbne. Først har bubble tea. 2 bubble tea. Vi fik en lille upgrade. Okay, where's up? Så har vi the straws for the... Hey, no, now we have... Så jeg siger, hvad for en er. Det her, det er jordbær og litchi. Det her, det er mango og blåbær. Okay. Og så har vi noget sushi. Med avocado i, tror jeg, det er. Jeg elsker avocado allerede. Chopsticks. Helena, du skal gøre det her sådan. Okay. Så har jeg nogle chopsticks. De er super lange. Okay. Og så har vi den her soy sauce. Jeg gemmer den her bag af. Og så har vi den her dupe Sephora bag. Ja, jeg gemmer den her faktisk. Okay, ja, nu prøver vi. Nu skal vi taste. Ja, bubble. Så prøver vi om nogle sushi. Hun struggled to open taste review. No, we have to open the soy sauce. Helena, jeg ved godt. Open. Be careful. Nu kan taste det nu. Smager det godt? Ja. Add some extra. Cartoon 4K.